Hej og velkommen, mit navn er Louis. I dag skal vi lave endnu en Clash Royale video på dansk. Jeg kommer til at spille den nye Double Elixir Challenge. Jeg bruger det her dæk. Jeg synes det fungerer rigtig fint. En af de ting der er gode ved det her dæk er, at du har nogle hots, som kan absorbere skaden fra dine modstandere, hvis han endelig kommer ind og kommer til at skyde på dit område. Som I kan se, så er det gået rimelig okay. Vi har spillet 9 kampe, bundet dem alle sammen. Men lad os se at komme i gang og håbe på, at vi kan tage en ren tolder her. Det kunne være rigtig fint. Jeg kommer bare til at starte med at lægge min hots ned. Jeg placerer min Barbarian hot lidt fremme, fordi den har meget liv, og på den måde så kan den så absorbere skaden, som jeg sagde før, hvis ens modstander kommer ind og skyder på ens område. Så længe han ikke angriber mig direkte, så kan jeg godt lide at bruge Mirror på min Barbarian hot. På den måde så får vi simpelthen lagt et stort pres på ham, og det kan godt være, at han får en Golem ned her. Men det gør sådan set ikke så meget, for der kommer til at være så mange Barbarians i det her spil. Så er det fuldstændig umuligt for ham at komme til reelt og yde nogen form for skade på mig. Nu skal vi lige undgå, at den der Inferno Dragon får lov at lege med os. Det er sådan set fint nok det her, fordi når vi får mine 3 musketerer ned, så ligger vi kæmpe pres på ham. Og hvis vi er rigtig heldige, så er der et par Barbarians, der løber ind foran. Det ser desværre ikke ud til, at de når det. Men der selvfølgelig kommer en Golem frem her, der lige kan give os lidt tid. Og igen, det er sådan set meget simpelt. Jeg prøver hele tiden at få min hots ned, sådan så at der bliver spawnet units konstant. Og når først det kommer til at køre, så får han sådan set ikke nogen chance for at komme ind og skade selve tårnet. Den her gang skal vi prøve at se, om vi kan få de 3 musketerer ned bag ved mine 2 Barbarians. Jeg synes ikke, der er nogen grund til i de her challenges at bruge nogen form for tanks. Fordi så længe jeg har min Barbarians, så er det simpelthen nok til, at jeg kan få lov til at komme ind til tårnet. Nu valgte jeg lige at skifte side, det er for at undgå, at han kommer til at angribe konstant det samme side, og på den måde få lagt lidt pres på ham igen. Og det er bare med at komme afsted med min Barbarians hots. Jeg tænker så lidt irriterende at have den lighting der, det kommer til at gøre en lille smule ondt. Men jeg håber på, at så længe han bruger sin lightning på min hots, frem for at bruge den på min 3 musketerer, så burde det egentlig være okay. Nu burde der være røde tårn over i venstre også, eller i højre, undskyld. Så et af de tårne er status pt. Og jeg vil næsten tro, at med... Ja, nu kommer der også på Baron til. Ellers ville jeg kunne have taget hans tårn med en lock og 2 lightning spells. Så endnu en sejr. Og... Det fik jeg måske sagt lidt for tidligt, for jeg kan ikke finde ud af at ramme hans tårn. Men han skal godt nok være... Vær heldig, hvis ikke han når at få kørt en ny lightning spell i stilling. Jeg kunne faktisk også have taget hans... det gør vi lige. Det er vi godt nu. Det er godt lige nu at lave en træer her. Som vi kan se, så handler det hele bare om at få sin Barbarian hots i spil. Og så bruger jeg så Furnace til ligesom at rydde de mass units, der skulle være rundt omkring. Næsten alle spiller med Furnace i den her Double Elixir Challenge, og det er der egentlig også en god grund til. Jeg havde et spil tidligere, hvor jeg fik 5 Barbarian hots ned. Det var... Når min modstander er en lille smule træt af, tror jeg. Det er en mærkelig bunke kort, vi har her til at starte med. Og igen prøver vi at bruge vores 3 musketerer i den anden side, når han lige har brugt sin lightning spell. Og de får heldigvis også lov til at skyde lidt på hans tårn. Jeg kunne egentlig godt have valgt at mirror mine 3 musketerer her,
Men jeg vælger at spille lidt mere sikkert, i stedet for bare at gå all in til at starte med. Og jeg ved ikke, hvorfor det er, folk har Prince i sådan et spil her. Altså, det kommer til at tage dem så lang tid at få den Prince til at charge, og... Altså... Hvis du spørger mig, så handler det meste af det her spil om bare om at have en masse units på bordet hele tiden. Og få value for sin elixir. Og det gør man netop ved sin hots og ved sine tre musketerer. Jeg tror egentlig, jeg har presset ham lidt herovre. Og det kan godt være, at han kommer til at ramme mit tårn et par gange, men det betyder sådan ikke så meget, fordi ofte hvis han kommer ned og rammer mit tårn, så har jeg fået så mange barons i spil, så han formentlig ikke har noget at forsvare sig med. For man kan sige, at når de forsvarer på min side af banen, så bliver de ofte holdt i live. Det kan vi jo godt lide. Jeg tror også, han har erkendt, at den her forhånd skulle nok ikke med hjem. Så lad os håbe, han bare givet op, så vi kan komme videre til den sidste. Ja, dejligt. Sidste afgørende. Jeg håber, vi kan få smidt en masse på Baron Hotter ned i det her spil her. Som vi kan se, så er jeg røget ind i nye omgivelser. Jeg er på besøg hos forældrene, og de har ikke lige det helt optimale forhold til at lave YouTube-film, må man nok erkende. Men vi gør vores bedste for, at det bliver et nogenlunde fornuftigt produkt, der kommer ud herfra. Man kan sige, nu har han lagt sin elixirpumpe ned, så er der ikke rigtig nogen tvivl om, at vi sagtens kan få lov at spille vores Merit på Baron Hot. Det, der er lidt noget rod ved det her, det er, når min barons kommer til at løbe ud på nogenlunde samme tid. Jeg vil gerne have, at de sådan kommer stødt. Dejligt. En fireball, hvor han simpelthen ikke får lov at ramme en tre musketerer. Det kunne næsten ikke være bedre. Og nu bliver han... okay. Skulle jeg sige, nu bliver han presset godt i bunden, men altså... Det kan være, at han klarer den. Desværre fik jeg sat min musketær lidt for tidligt. Det er lidt noget rod, at han har en fireball. Den kan godt komme til at blive lidt vanskelig at komme fri af. Man kan sige, at fireballen er sådan set det eneste reelle counter imod... pis. Fuck. Det er sgu meget godt spillet af ham, det her. Og nu har han jo selvfølgelig den der fireball, vi snakkede om før. Ja. Han får lige et well play, for det er faktisk ganske udmærket spillet af ham, det her. Grunden til, at jeg skifter side, det er fordi, det er klart bedst at angribe med det her dæk fra den side, man ligesom har et tårn, der kan forsvare. Og eftersom han kan tage mit tårn ud med en fireball, så ser jeg det sådan set allerede som tabt. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal... Han har styr på mig, men jeg er altså ikke at sige til det. Jeg er nødt til at gamble lidt her. Og håbe på at pisse. Hvis jeg nu kunne have ramt noget forsvarende der, så havde det været rigtig fint. Jeg kan sige, at Baron kan også være forsvarende. Jeg undskyld, en giant, men det var ikke lige tilfældet med den her. Nå. Vi har trods alt stadig et par forsøg mere til at kunne få lov til at få de 12 sejre. Men det ser sgu pænest ud, når der ikke er nogen loses, hvis du spørger mig. Så lad os lige give den sidste skud.
Hvis ikke det lykkes her, så ved jeg ikke, hvad vi finder på. Jeg kan godt lide, at Supercell kommer med de her special events. Det giver en ny touch til spillet. Når man, i stedet for at man bare spiller det samme spil hele tiden, så får man lov at prøve noget andet her. Det kan jeg sgu meget godt lide. Her kom sgu lige en miner, jeg ikke havde set. Og igen, dejligt, at han bruger sin fireball der. Det betyder, at vi kan få vores tre musketærer ned. Han ramte en gang med musketærer. Og det bliver bare fuldstændig slagtet, de der små lava pops og minions. Nu prøver jeg at bruge min musketærer over den anden side. Og så må vi satse på, at han ikke har... Han har sgu allerede en fireball igen. Men det ser egentlig ganske fornuftigt ud, det her. Så er der stadig tre musketærer. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig at gøre. Og tre musketærer er klar igen om lidt. Ej, men det er jo en fornøjelse at spille med sådan en dæk her. Han bliver fuldstændig most. Bum! Og det hele skyldes sådan set bare, at han ikke bruger sin fireball på det rigtige tidspunkt. I stedet for at vente og se, hvad jeg har, og se om han kan få reelt value for den, så bruger han den på nogle tidspunkter, der var overhovedet ikke giver mening. Men det er til vores fordel, de andre laver fejl. Jeg håber, I fik noget ud af den her video. Hvis I har lyst til at se flere Clash Royale videoer på dansk, så glem ikke at subscribe. Og giv os lige en kommentar, hvis I har forslag til forbedringer. Det er trods alt stadig rimelig nyt for mig, det her med YouTube, så jeg har brug for en masse inputs, for at det hele kan blive rigtig godt. Tak fordi I så med.